Det der er lyden af Brøndby på et helt nyt Philips 42-tommer Full HD-TV fra Lisi. Det der er så lyden af Brøndby på et næsten nyt Philips 42-tommer Full HD-TV fra Lisi. Kan du høre forskellen? Ej vel. Kan du så høre forskellen på 7.499 kroner og 3.999 kroner? Tjek vores store næsten nyt marked på Lisi.dk.